Hello, ist das am... Oh, ist das ein Video? Ja, ich soll mit Hypixel auf... Ja, ich sehe ja ein Skin von mir in Smurfer-Waffe. Oh, ja, falls das so das Skin von mir in Mini-Waffe. Der, Ratzogatz gerade mit... die Skin haben wir in Main. Also, den Rollman mit uns drei. Die BSA, die drei. So, gerne nicht, außer welche der Skin Waffe. Der war die heute. Also, Batman, Emeter ist am Map für den Smurf, ja, außer Smurf. Oh, ja. Wie kann man das spielen? Hypixel Skywalls. Haben wir noch ganz kurz die in den Hypixel? Oh, Ja, aber es ist ganz ganz also den vil jeg stoppe skærmen lige nu. Den hedder VoicePP, lav FA Pearson, det vil være mega fed, super god video, fortsæt det gode arbejde. Elsker dig som YouTuber, god dag, hilsen, gang member Voice. Det synes jeg var en super fed kommentar, da ja, det virker virkelig til, at han gerne vil have noget FA, og han kan følge med, det er super fedt, og han kan lide det, jeg laver i hvert fald. Så det er virkelig fedt i hvert fald. Og er det, hvad I skal gøre for at få jeres kommentar derop? Det er at skrive en super fed kommentar, og så det kan være, at det er din, jeg vælger i næste video. Og så må I også godt meget gerne subscribe til kanalen, og så tryk på klokken bagefter. Og så kan I selvfølgelig like mine videoer, det kunne være super fedt. Så kan det være, at min kanal også bliver fremhævet til, eller anbefalet til nogle andre YouTuber. Men Batman, tænker du bare, at vi lige skal smutte ind det første gang? Ja, lad os gøre det. Så jeg har da lige tænkt mig, hvad sker der? Det er da ikke din stemme, men det er fordi mig og Anne, vi sidder simpelthen og rekorder sammen, og så starter Anne så sin intro, og så... Yeah. Jeg har min lille intro. Jeg ved ikke, om I kan lide den, er ny, så den kommer i hvert fald i starten af videoen, yes. Så men jeg tænker, vi smutter ind i den første game i hvert fald. Yes, så er vi i hvert fald ind i den første game, og yes, jeg tænker bare, jeg går ned i hvert fald. Ja. Yeah. Og tager den kise. Ej, man kan selvfølgelig ikke smadre, når det er insane. Og efter, når jeg lige tænker over, så er det faktisk sindssygt lang tid siden, jeg har spillet Skywars. vi har... Jeg har også Jeg har kun fået en chestplate, hvad er det for? Jeg har fået buksersko. Hvad har du fået noget? Nej, det er ingen random. Okay, super. Okay, har du noget ekstra gear, Batman? Jeg fik en. Har du noget gear, Batman, jeg kan få? Batman. Ja. Okay, vi går ind på midten her, tænker jeg lige lidt. Nå, men vi har fået den på midten nu. What the fuck, der er luftballon? What the fuck? Der er en over derinde. Jeg fik ham ned. Yes, jeg tager tingene. super, så fik jeg fuld gear i hvert fald. Lol, en anden ender på. Nice. Høj, anden her, jeg har noget til. Okay, hvad har du? Nice. Bukserne kan jeg ikke rigtig bruge. Nej. Jeg tænker, jeg ender på... Har du en enderpad også? Jeg har en enderpad der. Ej, så bugger jeg, bugger. Du er ikke den eneste. Åh, det er trist her. Så hænger vi her. Har jeg en pickaxe? Nej, jeg blev simpelthen kigget. Jeg tænker bare, vi går der til, vi kommer ind i et nyt game. Hvad for en nyt game nu i hvert fald, som vi kan se, og det var lidt lidt bugget. Det har jeg nok også set i titlen, tror jeg nok. Det kommer til at være i hvert fald. Men ja, nu er vi inde i det her med i hvert fald, og så ser vi, om vi kan få nogle gode ting her. Hvilket vi selvfølgelig håber på, ikke? Vil du have en 5-søsten? Ja, tak. Kan jeg få boon, eller? Okay, ja. Nice. Og så egentlig, jeg skal have pil, hvis det er. Ej, jeg tager bare boon. Du yes. Må godt få boon, men ikke pil, det er min. Nå, men jeg har fået pil i baglig. Har du noget diamond, et ekstra diamond, så? Et lag. Se. Prøv at se, det er sådan en ny ting, tror jeg. Lol. Altså smadrer du bare som Fremi? Nej, ja, jeg tror man... Ah, der! Okay, jeg ved ikke om... Har du en formel til den her serie, hvad du har på hakket til? Nej, det tror jeg ikke. Så kan være, at jeg lige kan lave jer så fint den til dig lige hurtigt. Åh, ja. Oh, chok. Jeg tror det var potion, det der. Okay, jeg rush ind. Og så kan vi egentlig bare hoppe højt ind, eller hvad? Whee! Og der, der er lidt lava. Der er en fight her. Jeg kommer hoppende. Fuck, man hopper jo højt med det her. Batman, du skal jo lige have ventet. Jeg skal jo have skudt ham. Okay, der er en ind på midten. Jeg kommer. Yes, og
Ja, I kan også gå ned og subscribe til Vagrams, når han har en YouTube kanal. Yes, og anden er også med link eller beskrivelsen. Men I kender mig nok. Som jeg også kan. Ja. Og jeg fik en der. Nej, det var mig, der fik en. Okay. Nej. Fan, hvorfor KS'er du? Ups. Okay, pas på. Jeg tror bare, vi finder vi går ind på midten og tager dem der her. Eller hvad? Jeg går med. Lad os gå ind på midt. Jeg skal lige spise noget fejl, sådan eller hvad man lige skal sige. Ja, det hedder nok prik. Spis det lige fra. Jeg tror, det hedder prik, hvis jeg skulle sige. Jeg fik en der. Jeg dø. Bam. Ja. Så, Ej, jeg fik lige tre der, gjorde jeg, ikke? Jo, jeg har også tre. Nå. Du døde, ikke? Så vi cutter bare til, at vi er i et nyt game. Vi er i et nyt game nu i hvert fald, og immunhjørnsby, der er vi jo stille der, men når man pp'er, så bliver man altså lidt stille. Sådan. Og der, jeg var lige op i en 2v1 til sidst, og så prøvede jeg Batman, og så blev det også en 2v1 der faktisk, men så den sidste fik mig. Så ja. Jeg tænker, du går ned, og så tager jeg de to deroppe, fordi jeg vil så to til det. Ja, det skal det. Ja, så tager du selvfølgelig kisten. Ja, det er svært at være mig. What, der er mange pikker i den her kiste. Nå, der kommer i hvert fald lige cut der, der kommer lige ind på mit værelse, og ja. Vi er i den game nu i hvert fald, er vi ikke lige. Jeg har faktisk fået gode ting, men så finder jeg til at cut. Det var lidt ærgerligt. Ja. Men, ja. Det er så lige, hvad det er. Men, tænker jeg lige, at vi tager 2-3 games mere i hvert fald. Og nu tager jeg 2 kister, sådan for du tager 2 kister hver gang. Jeg tog 1 kiste sidste gang. Så gik det også godt. Det havde jeg også sagt, ikke? Stem. Hvorfor der er så mange pickaxe i søst? The fuck? Nå, jeg har i hvert fald lidt snipper, okay. Eller snipper, det hedder det nok. Hey, Ant, skal du rush ind på midten? Ja, blokker du? Ja, kom. Rush! Nå. Ej! Vi kan lidt til en ny game. Der bliver så stille nogle gange. Det var måske lidt ærgerligt, men ja. Det bliver der, når man ikke lige gider det i hvert fald. Jeg tænker, skal vi smule ind i game i hvert fald? Lad os gøre det. Yes, så ja. Vi ses bare, når vi starter. Så er vi en ny game i hvert fald. Og jeg tager kisten her. Eller fik du fat i den? Jeg gør det. Jeg tager den ned. Yes. Og der er nogen, der allerede er i gang. Shit. Der var en blokke. Hvad så? Giv mig det, jeg snipper. Batman. Jeg skal have noget gear. Mm. Ja, jeg vil i hvert fald tale om, hvorfor jeg ikke har været sådan aktiv på YouTube hele tiden, men kommer bare her. Jeg har haft travlt med sit Globus værk. Ja, jeg har haft lidt tid at travlt. Simpelthen bare for lige få lidt afslappet. Ja. Nogle gange kan det godt blive sådan lidt meget. Og... Ej, jeg døde der. What the fuck, de lægger. Jeg døde også. De lægger mig. Jeg tænker, vi tager et tids game, og så slutter vi den her. Så er vi en ny game, som vi kan se. Og ja. Jeg tænker bare lige, at vi ser, om vi kan få lidt ting i hvert fald. Det kunne være super nice, hvis vi kunne få nogle gode ting i hvert fald. Men ja. Bare en masse kanal vil selvfølgelig også være linket ned i beskrivelsen. Og må jeg få noget gear? Ja. Ja. Jeg tænker i hvert fald, det er det sidste game, vi tager. Det er altså bare give mig i bukser. Nej, for... Men så hopper jeg op på skærmen. Ja, hvis ikke vi vil være Batman taler om det, fordi vi lige mens jeg kolde, så sad han lige og talte om Spillet Topic, Dance og han ville lave Dance First, ja. Så bare lige, så I ikke er helt forvirret. Ja, det er måske, fordi der er 2 synsfinger. Ja. Jeg kommer op på toppen. Nå, du går på toppen simpelthen. Jeg tænker, jeg vil gå hernede. Det var ikke en succes at gøre på toppen. Nej, det er det. Hver gang jeg spiller den map, så plejer jeg bare at gå hernede. Der fik jeg lige kill. Han havde 13 golden, og what the fuck? Jamen, så det vil i hvert fald blive indført, tror jeg. Hvis du synes, det er en god idé, så smid lige et like, altså. Skal vi se, om videoen kan runde 5 likes, så... Ej, gå for 10. Gå for 10. 10 likes, og Batman, så ringer mig Batman ind i videoen for den næste uge sammen. Ja, og hvis I har en fed servicelink til, den vil jeg sygt gerne. Nå, men jeg tænker, at vi cutter lige til, vi søger videoen af. Nå, så tilbage, og jeg vil sige mange gange tak for den her video. Husk at like, subscribe til kanalen, så lige klokken til, hvis I gerne vil have en notification, hver gang jeg lægger en ny video. Gå og subscribe til Batman, og så må I undskylde, hvis der var lidt til den her video. Men,
Jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle optage, så kom med her, og så bliver man lidt stille, når man PvP'er i hvert fald. Så vi ses i næste video. Hej hej.